Der var en annonce her i Politiken forleden for denne aften, som Mogens havde indrullet. Der var så en af landets kendte politikere, altså til faktisk minister, som ringede til os og sagde, og jeg vidste ikke, at du kunne spille, sagde han. Først og fremmest så er det jo sådan et program, der bygges op omkring de sange, som vi synger, og mit har jo været meget præget af, at vi står foran et forår, hvor der skal være folketingsvalg. Og jeg vil godt sige, hvornår det bliver. Altså statsministeren ved det ikke, men jeg ved det. Det bliver den 9. juni. Det er jeg fuldstændig sikker på. Så hvis det ikke bliver den 9. juni, så vil jeg sige, at hun har skiftet mening. Som jeg sagde her i den her lukkede forsamling, at jeg tror, det bliver den 9. juni, men for nu at være helt ærlig, så ved jeg det ikke, og jeg tror heller ikke, statsministeren ved det. Der er faktisk ingen, der ved det. Men hvis jeg prøver sådan ligesom at spille detektiv og lægge det hele sammen, så synes jeg, det vil passe godt den 9. juni. Men bliver det ikke 9. juni, så kan jeg sige, så bliver det en anden dag. Regeringen og statsministeren kan jo godt vente med at udskrive valget til september måned. Man gør jo det, så skal vi igennem hele sommerferien. Og vi ved, man ved, hvordan sommeren er på Christiansborg, så tager regeringen til udlandet, og folketingsmedlemmerne de rejser ud i danske sommerland. Og der er med 100% sikkerhed nogen, der siger noget dumt i den her sommer. Og det vil sige, så pludselig så kan regeringen ikke styre den politiske debat. Der skal jo være en rød tråd, så det ikke bare sådan bliver sådan noget i øst og vest. Så der har været den der røde tråd, det historiske, det politiske, kongehuset og sådan noget. Og så står jeg og taler med dronningen og prinsen, og så spørger prins Henrik mig, hvad så har de så, sønner, der også skal ind i livgarden, spørger han mig. Så siger nej, deres kongelige højhed, jeg har kun døtre. Så kiggede dronningen. Kun døtre. Så sagde hun sådan typisk om Margrethe udtryk. Det var sandelig en bedt, herinde. Jeg synes, det er et prægtfuldt sted herude. Altså, det er jo en perle, der ligger her i Snoresgade på Islands Brygge. Det er fantastisk renoveret, og der er en god stemning. Jeg har været herude det anden gang, jeg er herude, og der er sådan en god atmosfære. Hyggelig aften, sjove, søde mennesker og sådan. Så det er et fint sted, det her. Det er meget, meget fint, det der er skabt herude.